Vi er på vej til Italien. Før du ligger vejen ned forbi det, der er tilbage af mig. Skal du vide en solskinsdag kan ændre mig. I det perfekte liv vil jeg lave fejl. Og vi er ved færgen. Jeg ved ikke, hvad så færgen. Så skal vi lige sejle i den. Og så er vi i Tyskland. Vi taler om 20 minutter. Vi er ombord på færgen, og vi køber snacks. Og der er sådan 50 minutter til jer. Okay guys, vi kommer til Østninger. Ja, og jeg har købt snacks. Jeg har købt og det er ikke sour. Og det er ganget. Nu skal vi til... Nu skal vi køre i 5 timer. Og så kan vi komme på toilettet igen. Nu filmer det. Yay! Tag din skudsikre vest på. Hvis jeg ringer op igen, så let på. Jeg har mere lyst, hvis jeg lukker dig ind. Okay guys, okay. Hvis man virkelig kan blive sammen og ikke står og hopper på. Vi har lige spillet bingo. Og vandt ikke en fucking skid. Det var fucking lort. Det var røvtæt på. Alex vandt 3 gange, 2 gange i streg. Og lige nu kan vi her. Hej guys! Vi har ramt resteplads. Ud af hvor mange der er. Hvor er vi egentlig henne? Syd for Berlin, sagde han. Berlin. Berlin. Ej, er det så langt? Jeg troede, det var virkelig fra Sydtyskland. Altså, det var ikke kommet særlig langt, og det fik lidt mere. Jeg troede, vi snart var. Og vi er kun med Jeg har haft det. Ja, det er det, jeg plejer at sige til dig. Nå, var det vores update? Det var en update. Okay guys, vi har ramt anden resteplads, og vi skal på toilettet, og hvorfor så varmt det? at folk skal sådan... Ikke få sådan børsttænder og sådan noget, men det gør vi ikke, for vi skal ikke have snacks. Netop. This is the view, guys. Og ja, vi er her. Woohoo! Vi skal sove-ish nu. Nogen skal sove. Jeg vil gerne sove. Men jeg skal sove. Jeg skal ikke sove. Silje, det er Emma. Emma skal ikke sove. Silje skal sove. Silje er væk. Nej, jeg skal De skal ikke sove. Nej, Oline, vi skal være oppe i hinanden. Netop. Så ready, vi skal til åbningsceremonien. Ja.
opvisning. Bam! Og vi har en tilbage nu. Rigtig twist. Og så skal vi på efterskole. Og hvor er det, vi skal på efterskole henne? På Stævns. Nu sidder vi og ser nogen, der kunne lide vores bedsteforældre. Hej, mamma! Ja, det er godt. Det er skide hyggeligt. Og ja. Okay, vent lige. Hey! Ja, okay. Og vi er blevet dejlige, lækre brune. Vi er blevet vandvand. Hej vlog! Så, vi er på stranden, kun os to. Eller vi har lige været på stranden. Og nu. På vej til sidste op. Jeg er på vej til sidste op. Ej, hvor ser det så køligt. Kom igen. Tilbage af mig. Skal du ved en solskinsdag, kan ende med regn. Men det perfekte liv, vil jeg lade dig fejl. Så ikke kom for tæt på. Tag din skudsikre vest på. Hvis jeg ringer op igen, så læg på. Vi snakker, vi er. Tak for hvad vi er. Jeg kommer nogle billeder. For at komme videre. Vi kan give din Fiat. Og en bombelam, det er Fiat. Okay guys, nu er vi på vej ind til vores aller sidste opvisning. Men jeg skal stå nogensinde. Nej, jeg kommer tilbage. Men i et helt år. Ja, og det bliver skide undskyld. Ja. Det her, inden vi tager afsted. Ja. Vi ser ikke så svedige ud, det er nogen. Nej, og så ses vi, når vi har været derinde. One of from life that he could give. I said somebody's got to take care of him. So I quit school, that's what I did. You got a fast car. We go cruising and set ourselves. We still ain't got a job. Not working, to check out gold. What the fuck? Står han så på klapper af os, så vi kommer ud. Ej, jeg kan ikke mere. Vi skal aldrig... Festen lige er begyndt. Ja, nu er vi fucking færdige. Du kommer vel tilbage også? Jo, du gør. Jo, ser vi på. Dejligt fællesskab, vi har, ikke? Jeg kommer tilbage, hvis du bliver i 2 år, eller så kommer jeg tilbage. Jeg bliver for evigt. Ej, hvor er det dumt. Jeg vil aldrig forlade hjernen. Hun er legit en kost. Ej, det ved jeg ikke. Shaker det. Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk, nej. Der er ikke mere mælk. Am I gonna fit in? Ja, du er. Danish. Now I'm gonna tell Danish to this is... Now I'm gonna tale Danish. Nu vil jeg tale dansk til de her ismennesker. Fordi altså, jeg skal bestille en... Jeg ved ikke om du filmer. Fordi jeg skal bestille en is. Og vi skal lige se deres reaktion på, at jeg går hen og snakker dansk til dem. Og prøve at udtale italiensk. På dansk. Vi skal have en pandekage. Det skal vi. Haben einen guten Tag. Ja. Vi ser ikke engang særlig stejl ud på kamera.
os ned og ser dybt ind i hinanden. Lange øjne, du kan få mig ud på kanten. Hvor mange gange tror du, vi skal tilgive hinanden? For at være dem, der danser som gamle på gaden. En drøm om et menneske, du elsker. At elskes hjerter, når alt det springer. En drøm om en verden, der elsker. At elskes Er det godt? Jeg er for sort. Hvad? Jeg er for sort. Nej, nu sprøjter du. Se, Esbjerg har også spist. Nej. Jeg vil lige se, om skøjten. Jeg er lidt for mørk i lyset. Der ser også vandmelon. Hallo. Først en nat vandmelon æder en træ. Første aften spiser jeg 3 vandmelon. Første aften. Det er sikkert, at jeg fælder vandmelon. Jeg vil gerne hjem. Var den lydsikker? Ja, okay. Det kommer ind. Det er solide, der var Okay, ikke Og når den mobbe kommer ind til følelse. Jeg er lige så tæt ind, fordi jeg var nogle piger, der prøvede at gøre det. For det er du ikke. Oline, kom nu op, altså. Oline, her, tag den ind. Oline. Lad mig lige tænke. Okay, Oline. Her, der er en vej, det er opad, mand. Jeg kan ikke hjælpe dig. Nej, det gør du fandme ikke. Op med dig. Kom her, Oline. Ja, lukket og slukket. Nej, der er ikke plads til 2 mennesker. Hvor er det Alma? Du ramte ikke linsen. Nej, det prøver jeg da heller ikke. Nu gør du ikke det. Jeg har da ikke lyst til Øjnene er tungere, hvor jeg ramte jeg har da linsen. ikke lyst til at slikke mit kamera. Har du ikke prøvet det før? Kan du være der, hvis der sker noget? Det er en lille Tene, hun skal bare lige op og sidde. pigebarn, men. Ej, hallo, tag jer sammen. Hvad foregår der? Nej. Du har filmet i 1 minut og 34 sekunder. Det er 1,5 minut. Hvornår laver jeg? Det er det faktisk ikke. Hey gang, vi har ramt Tyskland. Den er halv 12. Nej, vi er... What the shit? Nej, jeg mener det faktisk. Ikke længere ind. Er du okay? Lige den her, det er ikke sjovt. Vi ses. Det er hammer fedt. Vi synger rigtig tit. Smil til hele holdet, husk at hjælpe hinanden. Ha' en dejlig sommer, og vi ses.